Jeg skal lave madpakke til Melia i dag. Hun kan godt lide at få pasta af, og det har jeg en rest af, så det får hun lige med. Jeg tænker over på det herovre i det store rum. Sådan. Så lige har jeg sådan et stykke kylling, for vi har spist burger. Så kan hun få sådan noget ovenpå. Nogle stykker. Så jeg skal der. Det må være fint. Så kommer jeg lige noget ketchup ovenpå. Cherrytomater. Til sidst får hun lige sådan en kanelkiks. Nu putter jeg bare det her i. Og det var så det, jeg skulle have med. Jeg kommer det lige i sådan en pose her, fordi der er ikke plads til gaflen nede i. Så jeg lægger det bare lige sådan der. Og det var det. Tak for det, som jeg. Hej hej.